Hej og velkommen til. Dette er en episode sammen med Stefan, hvor vi vil spille noget. Ja. Hvad vil vi spille, Stefan? Hey, velkommen. Det her hardcore. Nå, eller hardcore for prof eller sådan noget. Og det der ting der er herude i højre side, det er fordi det er Stefans egen server, vi spiller på lige nu. Er det en offentlig server? Ja. Mm, du har givet mig blot eje, har du. Som at det ser så rødt ud. Ja. Men, det slår mig. Så hvis det er, I vil have IP'en til den, så kan jeg godt lige lægge ned i beskrivelsen eller et eller andet. Og der fik jeg lige en besked på Facebook nu. Sådan der. Så begynder vi. Nu er jeg ikke i game mode mere. For satan, nu gemmer jeg smidt det svært væk. Sådan der. Du er nu har jeg gemt et par bukser. Stefan. Fuck it. Et svær. Ja, læg det nu bare. Stefan, du har glemt. Prøv at se, hvad du har glemt med mig, Stefan. Oh my god. fail. Sådan der. Smid lige svært væk. Hvilket svær? Jeg gør lige. Dan, giv mig noget. Hvilket svær? Dan, kom med det, jeg slår dig ihjel. Jeg har ikke noget svær. Kom med det. Du kan ikke... Seriøst, jeg har ikke noget svær. Sådan der. Du kan inventory sige mig, hvis det er. Okay, meningen er så, alle kan join. Men de okay, har her, så godt... De har kun ét liv. Bare lad det være. Det forsvinder selv. Det er almindeligt, at de har ét liv. Eller jeg tror godt, I ved, hvad hardcore går ud på, så... Hvorpå. Kom her, Daniel. Vi ser videre, inden det bliver nat. Inden vi dør. Inden vi er slået hjem. Fint dumme bamser. Kom her. Men så er der også selv uden om, at du ikke kan join mere, når du dør. Hvor fanden har ikke noget svær? Ja, så men det er hardcore, men på serveren her, der er der ingen PvP. For at gøre det lidt fair for alle, fordi så kan man ikke blive nakket af andre, fordi det vil jo være alt for easy sådan. Ja, så det var lidt irriterende, hvis du gerne vil være inde på serveren, og der er en, der bare slår dig hjælp med det samme, så ja. Det vil være lidt dumt. Hvad fanden er det hernede? Det er et hul. Ah. Ah, okay, det var sjovt. Det var sjovt. Og man kan se Stefan, han går rundt i hans læder spandexbukser. Ja, jeg går lige. Du burde farve dem sort, fordi så er det faktisk sådan, så ligner det rigtig spandex. Desværre har jeg ikke. Der er udsolgt på sorte. Okay, der fik jeg lige lagspike. Jeg lagger stadig lidt herinde. Min connection, den er faktisk version 3.5 by top. Hvad? Har du selv skrevet det? Du ved, når du holder tab nede. Du dør. Det ved jeg godt, det er sgu da meningen. Var du lige bange for at miste din mic der, hva'? Egentlig ikke. Så er bare ikke nogen optaget med, så... så må du optage alene. Og, ja, hvis I undrer over, hvorfor hverken mig eller Stefan har game på, så var det fordi, vi ikke magtede det. Ja. Eller toplegenden. Ja, desværre. Åh, Stefan, der kommer en fugl og fanger dig. Daniel, jeg har fundet familie. Shut the fuck up, noob. Det er din mor. Hey, ja, hey, er den der update egentlig kommende? Ja, du siger til mig. Er den der update kommet, hvor man kan wingshoot ud fra et bjerg? Det ved jeg sgu da ikke. Skal vi tjekke? Du fyrer bare løs, og hvis du dør, så ja. Så jeg tror ikke, det er her, vi gør det på, og Daniel, jeg har fornemmelse på, at vi venter. Ja, nej, vi venter, jeg tror, Daniel, jeg mener først, det er 1.9, den kommer i. Ja, det er bedst. Hvorfor nakker du ikke nogen grise eller køer, så vi kan få noget mad? Vi har masser af bøf. Ja, en stak. Er du klar over, hvor hurtigt... Jeg ser bøf der. Er du klar over, hvor hurtigt man fucking bruger en stak kød? Vi har fundet vand. Masser af vand. Bombe! Jeg tror, du er døde. Det gjorde jeg ikke. Jeg er her. Det turde jeg fandme ikke. Turde du ikke? Jeg jo, det er ikke. Det kunne se så godt ud, hvis den lige ramte. det gjorde jeg faktisk til at begynde med i starten. Okay, 2 sekunder. Jeg går lige ind og sætter mit... Så er nødt til at sætte mappet. Jeg går lige ind og sætter mit mit LAN-forbindelse til lige nu. Ah, tillykke med det.
Jeg skaffer lige en båd til os. Så kan vi tage ud og sejle. Og den der Hvad, gang, der... hvorfor kan jeg høre raketter? Jeg fyrte lige noget af. Vil du også have en båd, skatter? Prøv lige vent. Jeg prøver lige at sige... Det aktiverer her. Kom så, min ven. Jeg har Ja, jeg en vil gerne have en robåd. båd. Oha. Den er hurtig, den her. Den vil ikke derhen, hvor jeg vil hen. Er... Nej, hvad sker der? Den vil ikke hen til dig, Daniel. Båden, Nej. eller hvad? Jeg kan ikke... Seriøst, Den vil styr... ikke. Kan du ikke finde ud af at styre en fucking båd? Nej, jeg har kørt godt til sådan en. Sådan der. Du kan ikke accept. Han teleport requester mig, ham der. Her kom så. Det skulle ikke så svært at... Hvad fuck skete det der? Oh my god, hvad sker der? Hallo, prøv lige at komme Du... tilbage med... Åh, der er et vandtempel derude, Stefan. Pas på, ikke... Nej, der skal ikke hen! Nej, vi skal ikke derhen! Nej, vi skal ikke derhen! Nej! Jeg spørger, Kom måske tilbage! ikke mod land! Ikke i Nej, Daniel! Daniel, det gør blive nat! Oh my god, vi Vi dør, skal, vi skal Daniel. ikke, vi skal ikke derhen, især ikke i hardcore, Stefan. Nej, Daniel, ind i... Hug ind i muren, ind i muren, ind i muren! Daniel, hug Hvorfor? ind i muren, jeg mener det! Jeg mener det, Daniel, hug ind i Men muren nu! fiskene kan ikke komme helt herhen. Nej, de kommer op, og så æder de os. Så en gummi her. Kom så, Mums. Mums. Du hedder Mums lige nu. Oh my god. Der, Nu kommer det. jeg så bare det der vandtempel derovre. Det Du kommer sejlede lige Daniel. imod det. Ja, jeg så det også, men jeg så det ikke lige så godt. Jeg laver en der, jeg har et træ til os. Fjern det lige. Jeg skal lukke en hund. Hvad fuck gør vi? Jeg har en sten til at lukke det med. Sådan der. Dørt. Man kan se igennem. Du skal gå om døren. Hvad du laver, dumt barn? Sådan der. Dag, hvad er det? Er du sindssyg? Du lyst til at slå dig ihjel, munker. Det kan du jo ikke. Nej. Sådan der. Så er vi jeg dobbelt laver, sikker. Lige en... Slip en dobbelt sikker. Infernus. Sådan der. Prøv lige at flytte dig, så jeg kan mine. Som vi er det ikke. Zombier, de kan godt smadre dørene, kan det ikke her i hardcore? Jo, det mener jeg også, de kan normalt. Ja, det kan de. Det er derfor, man skal sætte trapdoors. Det er for, at de ikke kan... Okay. Hvordan er det, man laver kul? Oh no! Kan han så aldrig spawn død? igen? No! Kan han seriøst aldrig spawn igen nu? Ja, vi har en, der død. GG. Han kan jo ikke læse det. Nej. Hey, han er stadig inde. Ja, men man kan ikke... Prøv lige at spørge, om han kan join. Det tror jeg ikke, han kan. Kan Hvorfor skriver du... Nej. Joine igen? Det var ham, der er legenden, ikke ham ja, det der. Ved jeg godt. Legend... Luk lys, altså. Det var Furnace'en. Nå. Ah, hvorfor er der så mørkt? Dan, jeg kan det er, ikke lide fordi det det her. Det er noget lys, men jeg har noget... Ja. Hvis vi kan lave noget charcoal, har du noget normalt træ? Ja. Nej, jeg har sgu da ikke. Men jeg har noget... Jeg går ud og henter noget normalt træ. Dan, du dør. Nej, gør jeg. Jeg er pro. Luk jo, døren. Dan. Luk lige døren efter mig, Stefan. Du dør. Jeg kun græder for mig selv. Nej, nu lige ved Kennyboy også. Ja. Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej, gå væk! Daniel, gå nu væk, du dør! Nej, jeg gør, jeg har styr på det. Daniel, du dør. Jeg skulle da mestre til Minecraft. Jeg har spillet det så mange gange før. Nej! Ja. Du dør. Hey, han kunne godt join the game igen. What the fuck? Jeg ved ikke lige, hvordan han kan joine, men ja. Nej, zombie! Ah, ah. Ah! Han kan ikke joine. Eller han kan godt joine den, men det kommer bare med, at du ikke kan respawn. Ærgerligt. Her, kom ind! Jeg kom har ind med tre. dig! Satan! Har du tre på dig? Ja, jeg fik fire stykker. Jeg kan ikke huske, om det skal ligge øverst eller nederst. This is... Sådan. Good. Sådan der. That was pretty close.
Der var tre skeletter og to zombier og en anden douchebag deroppe. Ja, jeg tror altså, det var spændende nok for det her afsnit, tror du ikke? Jo, det var det. Jeg tror altså, vi stopper lige med... jeg tror, at vi stopper her, fordi at... jeg blev gammel skide i bukserne. At jeg tror, at min ven, han skulle dø der. Nej! Hvorfor smider du træet? Nå, jeg tror lige, jeg mistede det. Er du sindssyg? Nå. Nå, ja, men, vi må se med i næste afsnit. Ha' det godt.